Elise, hvor længe har du arbejdet? Jeg har arbejdet siden jeg var 15-16 år på nogle hårde arbejdspladser som systue og slagteri og jernstøveri. Hvordan er dit helbred i dag, synes du? Jamen, den er da slidt. Min krop er da slidt, og min arm bærer da også præg af, at man har været ude på en hård arbejdsplads i alle de år. Hvorfor er det, du gerne vil på efterløn? Det er simpelthen fordi, at min krop den siger, at den er slidt ned, og man skal jo også kunne udfylde en plads på en arbejdsplads. Hvad synes du om, at der er planer om at afskaffe efterlønnen? Det synes jeg, der er rigtig dårligt. Det synes jeg slet ikke, de kan være bekendt. Føler du, at du har ret til efterløn? Ja. Det synes jeg, jeg har betalt til igennem mange år.